denne fredag til første spadestik på det nye hotel i Sønderborg. Thank you.
Jo, vi tager. Og sammen med dem stillede vi en hel masse kriterier op, som skulle karakterisere navnet. Det var noget med Sønderborg DNA, natur, geografisk placering, miljø. Det kunne være navnet, der skulle placere det. Toppen af noget. Det kunne være et andet ord for centrum for et eller andet. Og så videre. Og efter flere forsøg, hvor vi til sidst ender op med over 50 forskellige navne, nogle bedre end andre, så måtte der jo tages en beslutning. Så jeg bad sådan set om at blive en time-out på en uges tid, og jeg så ville gå rundt og slage lidt på de forskellige navne. Ofte er det sådan, at man lige skal have lidt tid til at mærke efter, for at finde det rette. Så skal vi give det tre hurra her. Alting, længe leve! Hurra! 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 Og skål. Se, nu er vi bekendtgøre navnet for byen også. Alle dem, der ikke er her nede på pladsen. Så vi hejser en luftballon op i cirka 70 meters højde, hvis vinden tillader det. Så alle kan se navnet her et stykke tid. Og mens vi gør det, så vil det få en rigtig kanonsalut med tre skud. Og der må jeg lige gøre opmærksom på, at der er gang i kanonen, så nogen skal måske lige holde lidt for ørerne. Så jeg tror, at vi vores folk er ved at gøre klar ude ved kanonen. Og de 70 meter, det er det, der viser højden på hotellet, når det er færdigt. Med til at skabe et nyt liv på havnefront til glæde for byens borgere og besøgende. Det andet skud, det er på Sønderborg, med ønsket om, at nye bydelen her på Havnefront vil blive et nyt omdrejningspunkt for bydelen, kulturliv, forretningsliv og turisme. Tredje skud er for fremtiden,
og den fremtidige udvikling på alt. Vi ser frem til år 2018, hvor vi kan slå dørene op til alt. Mange tak, Peter. Det kan man da kalde et ordentligt spadestik. Så vil jeg gerne bede Erik, Michael, Niels og Gert om at komme over til Peter, hvor vi vil tage et fælles spadestik. Så kommer vi godt i gang med Stig, og jeg synes, at folk tjener en stor hånd også, alle fem. Så vil jeg gerne bede jer alle om at gå tilbage til teltet, hvor Jesper Kok fra Kokkerene har lavet nogle lækkerier. Og så vil jeg kalde op omkring 10 minutter. Og så vil Louis Becker fortælle lidt om tilblivelsen af arkitekturen. Desværre er arrangementet ikke for os, så vi kunne desværre ikke komme ind i teltet og filme.
måtte nøjes med at stå ude ved gitteret. Ballonen skulle illustrere, hvor høj hotellet bliver.